der kommer også et vandfald. Jeg tror, der kommer lidt vand i. Prøv at se, der er en indianertelt der og en... Begejstringen er til at tage et føle på hos 4-årige August. Og se, der er rådene! Her i Bonbonland ved Næstved. Kaktus. Men det er ikke kun hos børnene, der er store smil at spore. Det er mine brøndryk. Det ser fantastisk ud med besøgstallet i år. Ej, hvor det vander fræk. På nuværende tidspunkt er der kommet 17% flere gæster i Bonbonland. Oh, wow. I forhold til samme tid sidste år. Jeg tror, der kommer lidt vandere på os i dag. Vi har haft et meget, meget lunere vejr. Altså, temperaturerne har simpelthen været højere. Hej, hej, buksetår! Og så har vi simpelthen haft mindre regn. Nu kommer der noget vandfald. I mit øre! Og det er ikke kun i Bonbonland, de sender værkuderne en venlig tanke. Undskyld mig, der kommer også regnvejr. Flere andre forlystelsesparker melder om flere gæster på grund af vejret. Blandt andet har Knuttenborg Safari Park på Lolland haft omkring 8.000 flere gæster nu, sammenlignet med samme tid sidste år. Jeg vidste ikke, at der var solbølger i dag. Og hos Givskud Zoo er der også kommet flere gæster. Vi har faktisk haft en usædvanlig god sæson rent vejrmæssigt indtil nu. Der er nogen, der sejler derude. Og der er en helt særlig opskrift på det perfekte forlystelsesvejr. Hej, hej, dumme lille flæ. Mellem 18 og 23 grader. Der må heller ikke være så meget sol, at folk de begynder at tage på stranden. Nu slutter det snart. Det må selvfølgelig heller ikke være sådan, at man går og bliver forbrændt af solen hernede. Prøv at se det her. Men når man har det sjovt, så betyder vejret jo ikke ret meget. Har I set nogle ninja? Ja. Den rører bare ned og bark. Se en baby, der græder. Man fik helt vand i hovedet. Plasker, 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 plasker.